Gennem socialisation tilpasser vi os samfundet. Man skelner mellem primær og sekundær socialisation, som sker i henholdsvis nærmiljøet, f.eks. i hjemmet, hvor man opdrages med familiens normer og værdier, og uden for hjemmets trygge rammer, f.eks. i en institution, hvor man lærer, hvordan man skal opføre sig i forhold til andre. Gennem opdragelsen i den primære og sekundære socialisation indlærer vi formelle og uformelle normer. De formelle normer i form af regler og love, og de uformelle i form af udskrevne regler. Bryder eller overholder vi normerne, straffes eller belønnes vi med sanktioner. Man kan beskrive identiteten ud fra 4 niveauer. En jeg-identitet, som er det inderste og genkendelige af os, og som adskiller os fra hinanden. Den personlige identitet, som er måden, vi gerne vil opfattes på af andre. Den sociale identitet, som er den måde, andre opfatter os på. Og den kollektive identitet, som er den, der bestemmer, hvor vi hører til i samfundet.